Forleden faldt jeg over en overskrift i Politikken, som jeg har gået sådan og tumlet lidt med siden. Så nu vil jeg vise den til jer. Prøv at se, den er her. Danmarks største YouTuber siger, snart bliver det federe at være med i en YouTube-video end i Aftenshowet. Og fyren bag det her citat, han hedder Armin, han er altså ifølge Politikken Danmarks største YouTuber. Det vil sige, at han har sin egen YouTube-kanal. Og hans videoer, når han ligesom poster en video, så bliver de set så usandsynligt mange gange, at enhver tv-kanal eller et hvert tv-program ville være vældig misundelige, hvis de vidste det. Ja, det vil de. Det vil de. Det er altså millioner, vi taler om. Ja. Og vi kan jo lige godt indrømme det, Lise. Hverken du eller jeg vidste, hvem Armin var. Og så spurgte vi os om på redaktionen. Yngste manden, kvinden på vores redaktion, 24 år, anede heller ikke, hvem Armin var. Men så måtte vi jo lave lidt research. Ja. Ikke? Så vi gik jo selvfølgelig på YouTube, fandt nogle videoer, og vi synes at lige, vi vil dele sådan en lille udpluk af hans videoer med jer. Nævn 5 ting, du elsker. Durum. Er det fri fra skole? At chill. Hvad fanden mere kan jeg lide? Lave indbrud. Den 5, den er svær. Have shorts på, det kan jeg også godt lide. Kan I lide Durum? Ja, vi elsker det. Hvad så, Shabab? Hvad så? Kender du mig? Ja. Hvem er jeg? Du er Armin. Yes! Vi har mødt Thor i dag. Det er fandme vildt, det der. Hvem Thor? Thor fra City Boys. Jamen, det er sandt. 1, 2, 3, nu! Kylling. Er det ikke bedre med kebab? Nej. Er det ikke? Hej. Kylling. Ikke diva. Er det du? Ja. Du kebab. Med kebab? Ja. Kom med, bro. Jeg elsker dig, bro. Kender I Armin? Ja. Kender det godt. Gør I? Ja. Krammer. Kom her, Shabab. Kæmpe kram. Kæmpe kram. Du er så fed. Det ligner altså en vældig populær herre, det der. Det er han også. Der er nemlig rigtig mange, specielt jo altså i det yngre segment, som rigtig gerne vil følge med i, hvad der er Armin her, han render og laver. Han har 160.000 såkaldte subscribers, eller subs, som det bare hedder i de der meget unge kredse. Og det er simpelthen folk, der abonnerer på hans YouTube-kanal. Så det er faktisk gået hen og blevet noget, som man også kan tjene penge på. Ja, men Armins påstand om, at før eller siden, så bliver han større end Aftenshowet. Den er vi simpelthen nødt til at efterprøve. Så det vi har gjort, det er, at vi har taget Armin under den ene arm, og dig, Max Stockholm, her under den anden arm, og så har vi været ude i en 6. klasse for ligesom at tjekke ud, hvem der tog flest kejler hos fremtidens seere, faktisk nemlig alle de unge. Ej, det er Armin og ham der. Kan jeg huske, med? Jeg kan heller ikke huske det. Det er Armin. Jeg har set ham der før, men jeg ved ikke rigtig, hvem det er. Det er Armin, ja. Det er Armin. Ham vil jeg ikke helt være med. Jeg ved ikke, ja. Han er min yndlings-YouTuber. Jeg elsker at se ham i hvert fald. Jeg ser næsten alle hans videoer. Shababs og Shababs. Han slutter også sine ting meget sådan iskoldt af. Han kan også lide at spise noodle. Han er unik. Han laver sådan rigtig sjove, unikke ting. Han er ikke som alle andre, der bare laver de samme ting. I må have det, som I ser ud af helvedes til. Ja. Jeg synes, jeg har set ham før, men jeg kan ikke rigtig huske, hvor det er. Skuespil? Programmer? TV-programmer? Jeg ved ikke. Han er måske en lidt ældre herre. Jeg tror, det er journalist. Jeg kan ikke huske det vel, men jeg tror, han er sådan TV-avisen eller noget. Jeg synes, Armin, han er sådan 16, jeg bedre lide ham, fordi jeg ved, den unge målgruppe-agtig, sådan vores alder, hvor at... Hvad er der noget igen? Jo, ham der. Aftenshowsmanden. Han er sådan mere til sådan lidt ældre folk. Hvis jeg skulle have en autograf af nogen, så skulle det nok være Armin. Armin, 100%. Jeg vil prøve ham. Han er bare iskold. Ja, hans stil. Han stil også. Han er sjov, han er iskold, han er bare det hele, har det hele. Altså Mark, hvis du gik og puslede sådan lidt med tanken om, hvorvidt du stadigvæk var lidt ungdomlig, så vil jeg sige, så kan du nok godt parkere den. Ja, jeg er bare et gammelt røvhul, ikke? Altså det understreger det her vel mere end alt muligt andet. Tydeligvis. Og jeg vil bare sige, at jeg har det helt fint med det. Helt sikkert. Jeg er ikke fornærmet overhovedet. Ikke desto mindre, så vil vi helt klart gerne lure Armins hemmeligheder. Derfor har vi selvfølgelig fanget det på Skype. Armin, hej så med dig. Hej. Hør nu her, du er jo simpelthen så mega dygtig til det, du gør. Hvordan kan du mærke, at så mange mennesker følger dig? Man kan jo mærke det på viewsene på ens videoer, på likesene, man får alt det respons, men også når man møder folk ude på gaden selvfølgelig. Og jeg tænker, der er jo rigtig, rigtig mange, der faktisk prøver det her med at starte deres egen YouTube-kanal. Du er langt fra alene. Hvorfor tror du, at du er blevet klart den mest populære af jer alle sammen? Jeg tror, det er fordi, at jeg gør noget unikt. Jeg er speciel på en eller anden måde. Jeg gør noget, der ikke er set før, og det kan folk godt lide. Jeg tror egentlig bare, det er det, at den måde, jeg redigerer på, den måde, jeg er på, den måde, mine videoer er på, osv.
Armin, jeg bøjer mig i støvet jo, ikke også? Altså, jeg har jo tabt. Det må jeg jo bare tilstå. Og derfor bliver jeg jo simpelthen nødt til at spørge dig, hvad skal vi gøre for ligesom at få lidt mere tag i de her unge mennesker, som du åbenbart har et rigtig godt tag i? Jamen, I skal gøre show lidt mere sjovt, gøre noget fedt, gøre noget lidt cool. Er der en rude bagved dig? En rude? Der er en rude foran mig, ud mod gaden. Løb igennem den og læg det på YouTube. Okay. Så er der views. Godt. Den tager Mark. Ja, det tror jeg. Men Armin, er det ikke også noget med, at du har sådan nogle ganske særlige udtryk, som er blevet sådan nogle udtryk, som rigtig mange unge begynder at gå og sige? Hvad er det for nogen? Der er for eksempel shabab, som betyder homies. Okay, og homies betyder? Venner. Sådan. Og hvad ellers? Jamen, durum, det er jo ikke rigtigt et udtryk. Habibi, det betyder min elskede. Hvad bruger jeg ellers? Det kan jeg ikke huske egentlig. Prøv til sidst, Armin, kan vi ikke få dig til at anbefale os til dine subscribers? Nej. Hvorfor det? Fordi han er iskold. Fordi han er iskold, og så gør han det. Det er åbenbart det, Armin, det var en fornøjelse. Held og lykke fortsat med din YouTube-kanal og karrieren på det der medie, som jo altså åbenbart ikke er for os. I hvert fald ikke for mig. Nej. Men dygtig det er han. Ja, respekt. Tusind tak, Armin. Tak for det. Og hvis han på nogen måde skulle være tvivl, så er vi jo også faktisk sindssygt fede. Ja, vi er mega fede. Det er der ingen tvivl om. Nå, Mark, jeg forlader dig her. Du kan overveje, om du vil løbe gennem ruden og optage det. Det kan du lige tænke lidt over. Jeg overvejer det lige i 10 sekunder. Ja. Nej. Nu skal vi over til vores 3 bagdystfinalister.